Spil med terninger. Vi går sammen to og to og spiller halvbane single. Vi spiller til det antal point, som terningen viser. Hvis man slår en etter, skal dog vindes 2 point i streg. Når vi er færdige med spillet, går vi ud, finder en ny makker og slår med terningen igen.